Sammen med Michael. Jeg laver den lige nu, Michael. Jeg løber rundt og hjælper alle mennesker med at få gang i deres stande. Og lige nu så prøver jeg at komme over til pressegruppen, fordi pressegruppen er ved at få hul igennem til aftenshowet. Jeg står sammen med Thor. Jeg laver målgruppeanalyse, og det er fordi, at hvis man har et godt brand, så skal der være nogen, der synes, det er fedt. Og hvis der er nogen ude i verden, der gider at komme til Danmark, så er der heller ikke noget, vi kan sælge i Danmark. Sådan er det. Jeg står sammen med Joachim Bull. Ja. Hvad laver du lige nu? Jeg vil faktisk komme og snakke med pressegruppen og fortælle jer noget smus. Der er en anden gruppe, der har stjålet vores idé. Det synes jeg er værd at poste på jeres Facebook-væg. Jeg kan hænge snor op, fordi vi skal have vores navn op og hænge. Der står Green Ambition. Vi er ved at optage vores film. Det er så den sidste planche her i vores film til i morgen, som skal fortælle lidt mere om, hvad vi har gang i og hvad vi laver, hvad vi egentlig står for. Vi er her sammen med Gustav Andersen. Vi hører lidt om jeres produkt. Ja. Her hos Fashion by Nature, så er det ligesom det, vi står for, det er at producere miljørigtigt tøj. Og vi går meget op i, at det hele, over hele linjen, så skal det være økologisk og miljørigtigt. Så derfor har vi fundet frem til at producere tøj af bambus og af økologisk bomuld. Og det er ligesom de to linjer, vi vil fokusere på. Don't panic, it's organic. Ja, hej, godmorgen. Hej. Der er mange stole, tomme stole. Yes. Og nogen fra Holte. Vores opgave er brand i Danmark. Og vi fik ikke en friend, fordi at vores PowerPoint ikke var på engelsk. Fucking bøsen. Nå, Gade, hvorfor har du sat dig længst væk? Overhovedet muligt, hva'? Altså, er der nogen spørgsmål til vores flotte PowerPoint? Sæt dig ned. Ja, ikke dig. Faktisk. Vi er Denovation, og slogan hedder Invest in your health. Hvor vi vil sætte indsatsen ind. Vuggestuer, der skal være mere fokus på kosten. Folkeskoler, de skal have undervisning om sundhed. Det skal simpelthen være et fag i skolen. Der skal være gratis sund mad. De skal dyrke fysiske aktiviteter hver dag. Gymnasier, det er nogle med samme. Gratis sund mad. Undervisning om sundhed. Idrætsforeninger, der skal være gratis medlemskab. Du skal gratis kunne melde dit barn til at gå i en sportsklub. Erhvervslivet skal give et incitament for at skabe sundere arbejdsmiljø og sundere medarbejdere. Det vil simpelthen ske ved nogle skattemæssige fordele for ansatte, ved f.eks. give gratis fitnessmedlemskab. Det er det skidt. Vi vil gerne takke af, og tak til publikum. Vi var meget levende. Det er super. Følg os på vores Facebook-side, som ligger inde på Innovi. Der kommer opdateringer. Og ja, bare følg med. Det er super. Tak. Denovation! Danish Innovation! Denovation! Vi sidder så med Green Vikings, og de har heddet Baddiest, fordi de gerne vil have et interview. Så hvad er det, I gerne vil sige til os? Altså, vi er jo Green Vikings, og vi har modsat de andre grupper, der har vi en konkret idé og et konkret bud på, hvordan vi skal brande Danmark i 2022. Vores idé, den giver nemlig dollars modsætning til de andre. Det er det big business. Det er det, der er Danmarks fremtid. Så vi er ikke styret af noget idealistisk pis. Altså, vi vil gerne bære det økonomiske, og vi vil gerne se, at vores idé giver økonomiske fordele til Danmark, modsat de andre idéer, som egentlig bare vil være grønne.